Fuck, jeg når slet ikke hen til startstedet. Nej. Ja, jeg går afsted i 600 meter. Jo. Thank you.
Hvad havde du, 10? Og en 2-8 stykker. Okay, jeg har kun 2-5 her.
Den her giver godt, Torben. Ja, men hvor er du henne? Ligger til højre for dig. Det gjorde jeg lige før, bare. Nej, jeg kan ikke se det. Er du fløjt forbi nu? Thank you.
Er den ikke halvdød, Tim? Nå, det kan godt være. Du har måske sti. Jeg har lidt. Jeg tror ikke, det er godt. Nej, jeg synes alle de andre, de flygter. Thank you.
Har du en skam, Bent? Ja, der var ikke noget at hente nogen steder. Det er også en svær opgave, det her. Hold op. Ja, der er mange skyer, der ikke rigtig gav noget. Det er i hvert fald svært at finde kernen. Ja. Fordi de er så snævre. Ja. Men I må have en god tur. Ja, tak for ja, det. Ja, tak. Tak skal du have. User disconnected from your channel.
Tillykke, Egon. Tak. Ja, tillykke. Tillykke, Tim. Tak. Tillykke. Thanks.
Ja, den var god, Tim, så længe det varede. Ja. Den holdt i hvert fald op der, hvor jeg fløj. Okay. Du har den endnu, måske? Hvad er det, synes jeg? Ej, jeg er nok røget ud af den bare.
Thank you.
Nej, det var en god sky, du forlod. Så Torben. Ja, den gav jeg ganske pænt. Jeg synes, vi hopper fra alle sammen nu. Ja, hvad pokker er det? Det er nok serveren, der er gået ned. Om man skulle have været gået helt over til bjergene. Ja, det skulle man måske. Ja, det var en lang øre, så havde vi gået over. Ja, det er det. Det er lidt anderledes end Sivus her. Ja, for stor omvej, det tager en frygtelig tid. Det gør det.
Egon, hvis du kan se mig, så er her en rimelig god en her også. Og hvad er en rimelig god torm? 3,5 cirka. Okay, tak. Og kan du se Tim? Nej, han er fløjet meget længere ud. Slap du over til? Ja. Flot.
lykke til. Jo tak, og lige med om et øjeblik. Kun lige, jeg har højt nok. Ej, det er jo en cirkel. Åh ja. Thank you.
Lykke til. Ja, tak. Og i lige måde, Torben. Jo, tak. Tillykke. Nej, det var da ikke helt tosset. Ej, det var fint det her, Torben. Cirka og syvende. Super. Ja, det var en god vej, du fandt op over bjergene der. Ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Ja. Det er lidt specielt med den Sirius her, ikke? Jo, vi kunne jo klatre det sidste stykke. Jeg var lidt rød for, om den kunne komme derop, men det kunne den. Ja. Og så havde det gav rigtig godt i hvert fald det stykke der. Ja, så havde vi en god højde til at komme over til den næste. Ja. Så det tror jeg var helt rigtigt. Og Egon, han kommer også stærkt der, lidt bagved. Ja, det ser fint ud, Egon. Tror du, det er serverproblem med alle dem, der er røget ud der? Jeg tror desværre. Ja, det er jo noget skidt. Og vi er nok fået videre offline, så når vi uploader, så kan vi godt risikere at ryge længere ned ad listen. Ja, det tror jeg også. Du ved ikke, hvorfor den lige pludselig beslutter sig for at kaste halvdelen væk. Det er sgu noget mærke noget. Ja, især når vi andre, vi blev der. Ja. Jeg tænkte, da de røg der alle sammen, så tænkte jeg, nå, så ryger vi sgu alle sammen. Ja, det var jeg også sikker på, og det var rigtig træls. Det var rart at have lidt at kigge efter i dag. Ja. Har du set pointene? Den bedste 1010.
Ja, det er jo på grund af handicap, det bliver justeret til 1000. Ja. Ja, det er på en måde lidt sjovt, fordi man har jo egentlig lavet listen ud netop fra en Sirius. Ja. Congrats, Christian. Lykke. Ah, han er ikke her. Ja, der er alligevel nogle minutter op til den hurtigste, Torben. Ja, det kan jeg godt se. Det er sgu godt flotte, må man sige. De tre første der. Ja. Det er stærkt. Men det var en frygtelig start, jeg fik. Jeg var 5 kilometer bagved, da alle andre de startede afsted. Ja, det så jeg godt, men du kom hurtigt med igen. Du må have fået en god boble. Ja, der var en, du fløj forbi og til den næste. Den fangede jeg ude i hjørnet, ligesom vi prøvede den anden dag. Ja, ja. Ja, man kan jo flyve lige 50 meter ved siden af, sådan er det. Nej, de er næsten umulige at finde i det der. Ja, når de så snæver, og så er de store skyer der. Ja, når du så skal centrere, så er faktisk lige så snart den begynder at stige, så skulle du skynde dig at dreje. Ja. Ikke, ja, det ved jeg ikke, hvordan det er andre steder i verden, men det er ikke dansk termik som realistisk. Nej, det kan godt være snæver, når det blæser i Danmark, men det der, det er meget snæver. Ja, det må man sige. Det var faktisk rigtigt, at vi bælevejr sådan noget. Ja. Jo, men vel egentlig også sivsvejr. Ja, ja, den kan også gå langt ned. Den er så knap så hurtig at reagere med som libellen. Ja. Du har også prøvet en libelle, ikke? Jo, ja, det ved jeg ikke hvor meget jeg har på libellen. 60-70 timer. Ja, jeg tror jeg har 500. Åh, det er dejligt fyr. Du, ja, hvis man kan lide den slags. Jamen, du kan jo mærke hver et lille bump, altså. Ja, det er nemlig det, jeg synes, der var sjovt. Det er ellers frisk, der er en på listen langt dernede, som har kun fløjet 67 kilometer. Ja, det er langt vej hjem. Ja, for søren. Og gennemsnitsfarten er jo ikke imponerende. Nej, det er næsten umuligt at blive så langsom. Thank you.
Kan du huske den tur, vi havde der for, var det forrige søndag eller så noget der med den store konkurrence, hvor næsten alle røg ned? Ja, ja, det kan. Hvordan gik det der med dig, Torben? Kom du op? Ja, du tror næsten, det er løgn, fordi da I alle sammen efterhånden var landet, så var der kun mig tilbage. Så nu skal jeg helt ned til søen nordpå, og så hen langs sådan nogle nærmest sandklitter, og sådan lidt frem og tilbage der. Tænk sig så lige pludselig, så sagde det poof, og så var der en 4 meter. Ej, hvor lækkert. Åh, men jeg har jo brugt en kvarter der rundt. Jo, jo, men hvis du er den eneste, der kommer hjem, vandt du så, eller hvad? Nej, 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 fordi det gjorde Ben. Han har jo gjort det helt utroligt. Nå, ja. Ej, der var en hel del foran, og altså dem, der har fornuftigt taget de der lidt trekantede bobler, vi havde i starten, så de kunne nå den næste, de kan jo klare den. Ja. Og det viste sig, at det faktisk var en fordel nok at have et 18 meter fly der. Ja, helt sikkert. Jamen, jeg blev drevet længere og længere sydpå. Det gik helt i regnen for mig. Jamen, jeg kiggede din tur bagefter, og du har fløjet lige modsat mig. Jeg fløjet nordpå. Ja. Ben, han nåede lige i lav højde at komme ind til vendepunktet, så nu skal han tilbage igennem den der kløft, der var lige ned til søen. Altså fra øst og vest. Tillykke, Egon. Lykke, Egon. Jeg tager skyld af. Og så lykkedes det ham at komme rundt på noget af de der svage kammer og lige nøjagtigt klare den, indtil der kom en boble. Ja, det var fedt. Det var en svær tur, synes jeg. Men det er godt, der både er nemme ture og svære ture. Det er fint. Ja, nej, det var en rigtig snydetur, ikke? Fordi den første boble, vi havde ude ved bjerget der, den sagde jo bare kadun deroppe af. Ja, så troede man, den hellige grav var velforvaret. Ja, det var lige bestemt det, der skete. Så snød det bare. Noget så gode hud. Ja, ja. Nå, jeg tror, jeg vil sige tak for i aften også. Det var hyggeligt og en god tur egentlig. Helt sikkert i lige måde. Selvom jeg ville gerne have haft en LS8 med lidt vand i stedet for. Men den har nok heller ikke været sjov i de bobler her. Nej. Ja, men bye bye, Ole. Ja, bye bye. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.